I dette projekt har vi, Mathias, Lasse, Andreas, Jonas, arbejdet med termodynamik og mere specifikt termodynamik vedrørende bestemmelsen af varmefyldeforhold. Og her er det, vi vil komme ind på. Indledning til forsøg. I dette forsøg havde vi tænkt os at lave en kompression på en adiabatisk kompression på en ukendt gas, og derved bestemme varmefyldeforholdet, hvorefter vi så ville holde det varmefyldeforhold, vi har bestemt, op mod en tabelværdi, hvor vi så kunne bestemme, hvilken gas det var, vi havde lavet en kompression på. Det viste dog, at det forvoldte en del problemer, så vi valgte at lave det med luft, atmosfærisk luft, og så skulle vi selvfølgelig have et varmefyldeforhold på 1,4. Under kompressionen af stemplet er både tryk, volumen og temperatur kendte størrelser, og det gør, at vi har mulighed for at beregne varmefyldeforhold ved hjælp af adiabatligningerne, men det vil alt sammen blive beskrevet senere. Adiabatisk processer, praktisk definition. Når vi kigger på vores stempel og den indelukkede gas, er vi nødt til at antage, at det er en adiabatisk proces. Og en adiabatisk proces, den er defineret som en proces, hvor der ikke sker varmeudveksling med omgivelserne. Med andre ord må der hverken være tilført eller fjernet varme fra systemet. Og stemplet antages derfor at være helt tæt, så der ikke forsvinder stofmængde og dermed varme. Det betyder med andre ord, at ændringen i systemets indre energi udelukkende bliver påvirket af arbejdet, der bliver tilført gassen under kompressionen, når stemplet trykkes i bund. Og varmemængden Q vil derfor være 0. På baggrund af denne forklaring vil det pludselig være meget tydeligt, at adiabatiske processer er idealiseret, forstået på den måde, at det praktisk er svært at lave en kompression eller en ekspansion uden varmeudveksling med omgivelserne. For at dette kan lade sig gøre til en vis grad overhovedet, er man nødt til at få processen til at gå meget stærkt, da der ellers naturligt vil være en varmeudveksling med omgivelserne. Men det der er som sagt den, praktiske definition på en adiabatisk proces. Nu er det jo sådan, at når man ser det i en opgave for eksempel, så er det jo tit på baggrund af grafer og datasæt, man skal forsøge at finde ud af, om det er en adiabatisk proces, man har med at gøre. Og hvis vi først her kigger på en PV-graf, hvor vi har trykket i Pascal op ad y-aksen, og hvor vi har volumen i kubikmeter ud af x-aksen, ja, så kan vi se, at den adiabatiske kompression, hvis vi tager fra B til A, er en lille smule mere stejl, end hvis det er for isoterm processer. Og helt kort omkring isoterm processer er det jo netop, at temperaturen skal være konstant under kompressionen eller ekspansionen. Og det betyder jo, kan man sige, i forhold til den adiabatiske proces, at den er nødt til at stige den grad mere, fordi der ikke må være varmeudveksling med omgivelserne. Med andre ord, så får vi altså den her stigning i den adiabatiske proces, som er mere stejl end hyperblen for vores isoterme processer. Når vi snakker om adiabatisk kompression og ekspansion, så er varmefyldeforholdet netop interessant. Og varmefyldeforholdet definerer vi som CMP over CMV. Og CMP er den molærspecifikke varmekapacitet ved fastholdt tryk, modsat CMV, som er den molærspecifikke varmefylde ved fastholdt volumen. Og da vi kan gå lidt længere ud, kan vi simpelthen finde ud af, at CMV plus gaskonstanten 8,314 joule per mol gange Kelvin er det samme som CMP, hvilket man opdager, når man for eksempel arbejder med isobar-processer, hvor trykket er konstant. Så det betyder altså, at vores varmefyldeforhold blot er CMV, vores variabel. Og varmefyldeforholdet er jo så interessant i forhold til adiabatligningerne. For hvis vi kigger på en adiabatisk proces, så gælder der 3 fundamentale adiabatligninger under antagelsen af, at det er et idealiseret system, og at der derfor ikke er nogen varmeudveksling med omgivelserne. Det skal lige her pointeres, at konstanterne i de her ligninger ikke er ens, hvilket vil sige, at hvis man for eksempel bruger tryk og temperatur sammenhængen, som vi gør i det her projekt, så er det altså begge punkter, man skal kigge på i forhold til tryk og temperatur. Så det er lige vigtigt, når man kigger på adiabatligningerne. Nu har vi så hørt lidt om
teorien bag de adiabatiske processer, så kan man så sige, ja, kan det lade sig gøre i virkeligheden at lave en proces, en kompression, hvor der ikke sker nogen varmeudveksling med omgivelserne? Og svaret på det er jo som sagt umiddelbart nej, da der er flere forskellige faktorer, der skal gøre sig gældende, hvis det skal være muligt. For det første, så skal kompressionen ske så hurtigt, at der netop ikke kan forekomme en varmeudveksling. Og det betyder derfor også, at den naturvidenskabelige hypotese til vores eksperiment bliver, at vi ikke kan finde det præcise varmefyldeforhold, netop fordi, at vi ikke kan skabe et system, der er fuldstændig idealiseret, med den betydning, at der netop vil være varmeudveksling med omgivelserne. Forsøgsopstilling og udførelse. For at udføre forsøget anvendte vi et isoleret stempel, hvorfra det var muligt at finde volumen, temperatur og tryk, og hente det direkte over i capstone under kompression af gassen, det vil sige den atmosfæriske luft. Vi anvendte en GLX og tilkoblede computeren og capstone med tilhørende USB-stik. Vi anvendte en tryksensor til GLX'eren, hvor det var muligt at få trykket direkte fra stemplet og over i capstone. Vi anvendte i det første forsøg, som ikke lykkedes, en ukendt gas, og i det næste forsøg, som så lykkedes, der anvendte vi bare atmosfærisk luft. Og så anvendte vi selvfølgelig en computer med installeret capstone, det er klart. Selve udførelsen bestod i at tilkoble de enkelte sensorer fra stemplet og lave nogle forskellige grafer for henholdsvis temperatur og tryk. Volumet har i dette forsøg ikke været sådan anvendt til at bestemme varmefyldeforholdet, da volumen skulle bestemmes manuelt, altså ved at aflæse på stemplet, hvor langt man ligesom trykker stemplet ned. Og derfor er det ikke nødvendigt at, det vil lave for store fejlkilder, hvis vi brugte volumen, så derfor har vi valgt at bruge en adiabatligning, hvor den ikke indgår. Derefter var det blot at starte en måling, hvor stemplet blev trykket så hurtigt i bund som overhovedet muligt, hvormed vi kunne lave nogle grafer, hvor vi kunne tage nogle punkter på, og så kunne vi ligesom lave en graf ud fra tryk og temperatur og bestemme varmeforhold ved brug af adiabatligningerne. Databehandling og forsøgsresultater. I forbindelse med udførelse af vores eksperiment var det muligt at lave følgende 3 grafer, som illustrerer trykket som funktion af tiden, temperatur som funktion af tiden og volumen som funktion af tiden. Af specielt de 2 grafer for henholdsvis tryk og temperatur er det nemt at se stigningen under kompressionen og en tilnærmet lineær stigning, hvor det netop er inden for denne stigning, at de relevante punkter skal findes. Dette er selvfølgelig relevant, da det er denne del af grafen, som egentlig viser den adiabatiske kompression, og samtidig er det vigtigt at huske på, at trykket og temperaturen skal udvælges fra grafen som par. Det vil sige, at man skal altså vælge en temperatur ved en tilstand, og så sammenholde den med trykket ved den samme tilstand, eller altså det samme tidspunkt på målingen. Det skal lige i denne sammenhæng nævnes, at der blev sagt volumen som funktion af tiden. Det er selvfølgelig ikke den, vi kigger på, fordi den valgte vi jo netop at se bort fra, da det er manuel aflæsning. Det er som sagt temperatur som funktion af trykket, som vises i den her graf. Bare lige for at få det med. Ellers så var vi jo sådan set kommet til, at vi kunne beregne varmefyldeforholdet. Vi har valgt de 2 punkter fra forrige graf for tryk og temperatur henholdsvis. Og der bruger vi jo så den her adiabatligning med tryk og temperatur på begge sider med par punkterne, som vi sætter ind. Vi har i kilopascal, som vi ganger med 1000, opløftet i 1 minus varmefyldeforholdet. Og det samme med temperaturen skal vi have lavet om til Kelvin, og derfor så lægger vi 273,15 til, som jo er nulpunktet. Og det samme gør vi på den anden side. Og så er det sådan set blot at løse den her ligning med hensyn til konstanten. Og så får vi altså et varmefyldeforhold på 1,3 med korrekt betydningscifre. Så kan man så begynde at diskutere, om det her varmefyldeforhold er acceptabelt.
da vi jo ved, at for atmosfærisk luft, der gælder, at varmefyldeforholdet er 1,4. Men i forhold til forsøget og antagelsen om, at det er et idealiseret system, hvilket det selvfølgelig ikke er i praksis, så er det jo, et godt resultat at komme frem med 1,3, netop fordi, at der vil være varmeudveksling med omgivelserne undervejs. Så konklusionen er altså, at de 1,3 i varmefyldeforhold er en god tilnærmelse på baggrund af de faktorer, der gør sig gældende, og at vi ikke kan se det 100% som et idealiseret system. Men det er selvfølgelig klart, at komme med den konklusion er på mange måder måske en lille smule forkert, for man kan sikkert altid optimere på sine forsøg, og derfor er der selvfølgelig en del fejlkilder og målusikkerheder, som vi skal have i mente. Og som det første kan vi jo netop snakke om det, der har været gældende gennem hele den her præsentation, at det er en god antagelse at sige, at vores stempel er isoleret med hensyn til varme energi, altså kan vi med sikkerhed vide, at der ikke forsvinder varmeenergi under kompression, også fordi at vi ikke har en tilpas høj hastighed. Og det kan man selvfølgelig ikke i praksis, og det er så netop også derfor, at vi får det her varmefyldeforhold, der er en lille smule mindre. Det er selvfølgelig svært at lave en idealiseret udgave af det her stempel i praksis, men derfor er det stadigvæk nødvendigt at tænke over. Og så kan man sige, at i forhold til et statistisk belæg, så er det her forsøg kun blevet udført af en omgang, så det vil sige rent matematisk har vi sådan set ikke replikeret vores forsøg, og på den måde skabt belæg for, at vi får det samme resultat med det samme antal betydende cifre. Så det er selvfølgelig også en fejlkilde at have med, at forsøget nok skal udføres af flere omgange, så vi er sikre på at ramme det præcise resultat. Og så til sidst var der den måleusikkerhed, som også var grunden til, at vi droppede forsøget med den ukendte gas, at målingshastigheden er for langsom for den temperatursensor, som vi udnytter under forsøget. Simpelthen fordi den ikke kan måle temperatur hurtigt nok under den her forholdsvis hurtige kompression. Det er selvfølgelig også noget, man kan kigge på i en videre optimering af forsøget, men det er som sagt ikke noget, vi kan optimere på nu og her for netop dette forsøg. Praktisk anvendelse. Adiabatiske processer bruges mange steder. En af de mest oplagte steder at tale om, det er i en autokredsproces, også kendt som en benzinmotor. Det der sker, det er, at man suger luft ind, hvor der så er benzinblanding i, og så komprimerer man det. Og det er så den kompression, som foregår tilnærmelsesvis adiabatisk, altså uden varmeudveksling med omgivelserne. Så tændes blandingen, og stemplet trykkes hårdt ned, og driver ligesom motoren. Og så kommer der det, der hedder exhaust stroke, hvor man skyder den gassen ud, fordi ellers vil der ligesom ikke være, ilt nok i luften til at kunne trække ny benzinblanding ind og forbrænde det. Så man har en exhaust stroke, og så starter man ligesom forfra. Og det er også det, man kalder en firetaktsmotor. I forbindelse med perspektiveringen af det her projekt har vi kontaktet nogle forskellige kilder. Og den ene, vi har kontaktet, det er en lektor ved DTU, Brian Elmegaard, som er projektleder ved et projekt, der kaldes Thermosyk. Og det i princippet går ud på, det er, at de forsøger at bruge nogle anderledes arbejdsmedier i forskellige termodynamiske processer. En af dem er Mixture-Kalina, som egentlig er en proces, lidt lignende en Rankine-proces, men hvor man bruger en blanding af ammoniak og vand igennem nogle processer, der minder om Rankine-processen, men hvor man simpelthen deler det op undervejs, for at kan bruge varmen bedre. Og det, som det egentlig gør helt lavpraktisk, det er, at den lave temperatur og den høje temperatur vil være større forskel, og man får derfor en større Carnot-virkningsgrad. Så det er, hvad Brian Elmegaard fortalte os. Derudover kontaktede vi også Mærsk, for da vi nemlig fandt ud af, at de her Kalina-processer var noget, man kiggede på i forhold til skib blandt andet. Og her var vores spørgsmål sådan meget specifikt på, hvilke termodynamiske processer, som de arbejdede med i deres skib. Vi fik så ikke svar på det, og vi fik heller ikke rigtig svar på, om de var en del af det her Thermosyk-projekt. Men det var stadigvæk en god perspektivering at prøve at få kontakt til Mærsk og høre dem om, hvordan de gjorde. Så til sidst kontaktede vi også Miljøorganisationen Danmarks Naturfredsforening for at høre dem ad. Vi fik så heller ikke svar på, hvordan det er med termodynamiske processer og miljøpåvirkning, men det var stadigvæk også det miljømæssige aspekt af
det her projekt.